Muslingefiskeriet er et kontrolleret og bæredygtigt fiskeri. Danske blommuslinger er ikke alene en velsmagende og sund spise, men også en væsentlig del af det indre danske havmiljø. Goddag, Søren Peter. Vand og net. Vand og net. Og muslinger. Og muslinger. Og en position. Position. Flasker og spand. Ja. Så har du ting en gang mere. Ja, det er godt. Det er Søren Peter. Hver uge indsamles prøver fra muslingebankerne, så man konstant følger udviklingen i Limfjorden. Alt registreres, og man kan følge de enkelte muslinger fra fjord til bord. Så hælder jeg den lige ud i her. Samtidig undersøges muslingerne, så man også sikrer, at de ikke indeholder nogen former for forurening eller algegifte. Så tager jeg gryden. Der kommer. Undersøgelserne sker på 3 uvildige laboratorier. Muslingeerhvervet betaler for denne kontrol, som kræves af Fødevarestyrelsen. Og så kan jeg tage lov der. Så er de kogt. Efter fiskeriet sikrer man sig gennem kogeprøver, at muslingen har en tilfredsstillende størrelse, kødindhold og kvalitet. Muslinger er ikke kun en dejlig spise. De er aktivt medvirkende til at skabe et bedre vandmiljø i de danske farvande. 582, der er jo det er rigtig fint. Her er de jo fra område 6. Så er den faktisk klar til at blive frosset ned. De skal være frosset, inden jeg sender dem afsted. Så de ryger ind der. Mads, DTU Aqua har jo arbejdet i mange år på dels at beskrive bestandsstørrelserne, altså hvor mange muslinger der er, men vi har også arbejdet meget med, hvilke påvirkning der er på bund, på økosystemet, når man fisker muslinger. Men samtidig med, så har vi også arbejdet meget i forhold til at udvikle mere skånsomme redskaber. Vi har lige afsluttet et projekt, hvor vi har udviklet eller testet en lettere muslingeskraber, som gør, at den opvivling af sediment, der sker, når man fisker, den bliver stort set halveret. Så hvad skal man sige, der sker en påvirkning, men samtidig med, så er der også et udviklingsarbejde, som sikrer, at vi udvikler god teknologi, som er mere skånsomt. I forbindelse med omplantninger udnytter man muslingerne i de områder, hvor der hyppigt er iltsvind. Og det vil sige, at man kan sådan set udnytte en ressource, som ellers ikke bliver udnyttet, men som går til grunde. Og de her muslinger bliver så fisket op og bliver sejlet til områder, hvor der ikke forekommer iltsvind, og så bliver det lagt ud og laver et godt produkt. Man kan sige, at fra de områder, hvor der er iltsvind, der fjerner vi nogle muslinger, som ellers vil frigive næringssalte eller næringsstoffer, når de dør. Og så bliver de lagt ud i nogle områder, vokser videre og akkumulerer eller optager næringsstoffer lokalt. Og på den måde, så kan man sige, så er det godt i forhold til næringsstofkredsløbet. Muslinger lever af de næringssalte, som er i vandet, og dermed også fra de næringssalte, som udledes fra blandt andet landbrug. Muslingeerhvervet laver et stort arbejde med at kontrollere det miljø, som muslingerne skrabes i. De er aktivt med til at mindske iltsvind fra Limfjorden. På områder, hvor man risikerer iltsvind, fisker MS Limfjorden yngel, udtynder og omplanter til områder, hvor man ikke oplever iltsvind og bundvendinger. Muslingernes udvikling følges her. Når muslingerne er store og klar til forbrug, søges myndighederne om tilladelse til fiskeri. Når først der er givet tilladelse, startes fiskeriet. Muslingeerhvervet viser en stor omhyggelighed med overholdelse af regler og love. Og der er et godt samarbejde mellem Fiskerikontrollen, Fødevareministeriet og DTU Aqua. Det er et rigtig spændende spørgsmål, hvad der sker, hvis man holder op med at fiske muslinger i Limfjorden. Rent faktisk så har man nogle områder, som har været lukket siden 1989, og det vi kan se i områderne, det er, at
at bestanden af muslinger faktisk ikke bliver særlig høj. Muslingerne forsvinder, og der er nogle andre organismer, som for eksempel søpunge og andre former for muslinger, der kommer ind i området. Så der sker et markant skift i de områder, hvor man holder op med at fiske muslinger.